velkommen til den her video. Lige nu er Thomas kørt op for at hente Malle og Fia fra SFO og klub. Og jeg er ude at handle. Og jeg har simpelthen købt ind til julemad. Vi skal have flæskesteg, brune kartofler, rød kål, alt der dufter af jul. Og jeg ved godt, der er et par måneder til jul, men jeg er helt glad. Vi skal hygge med julemad. Og jeg har købt masser af frugt. Jeg har lavet et helt stort frugtfad ved bordet. Og så krydser jeg fingre for, at pigerne spiser noget frugt, når de er hjemme lige om lidt. Så se med på den her video. Og kom Malle og Fia hjem. Og hvad sidder du og laver, skat? Her er for, at lægge mit elefantsnot. Hvem har ryddet op herinde på dit værelse i dag, skat? Ja, du. Det har jeg. Og prøv at se, hvor kreativ Sofia er med alle de sten, hun har malet. Sofia, du kan snart ikke have flere sten på dit værelse. Jeg tror snart, du skal give nogle sten væk i gave. Ja. Men nu du har og hvad skal du bruge alle dem her til posen? Nå, det jeg har... Det var til, at far kunne lave en båd til mig, så jeg kunne sælge sten. Og om fredagen kunne jeg sælge slik, men han gider bare ikke at købe den, så, eller lave den. Så derfor har jeg tænkt mig bare at åbne dem, hvis jeg skal bruge stenene til noget. Men jeg har tænkt mig altså, til det der, hvad nu vi skal have til det sær, der har glemt det. Risalemang? Ja, til risalemang, så har jeg faktisk tænkt mig at putte sig ned i, og så, har jeg, så skal jeg lave gaverne med stenene. Oh. Så kan, hvis man får mandlen, så får man en af dine gaver. Ja, og der er en ekstra ting med til stenene, så vil jeg ikke vil fortælle. Ej, så håber jeg. Nå nej, jeg skal ikke rigtig så mange. Det er kun far og jeg, for jeg prøver at spise lidt sundt. Mor, så får du ikke en... Okay, så tager jeg en lille klar rigtig så mange. Bare for at prøve at få mandlen, okay? Ja, fordi du får også et bogmærke med. Ah, de bogmærker, du har lavet til mig, jeg er så glad for dem. Men Sofia, hvad er det, du har lavet? Og må du ikke se, jeg sagde... Jeg håber ikke, det er tyggegummi, du sidder og tegner på. Mor, på Guds ord, det er ikke tyggegummi. Hvad er det så? Jeg tog det ned under bordet for Christa i skolen. Hvad gjorde du? Altså, hun tabte det, så hun sagde ikke, jeg tog det. Hvad tabte hun? Tyggegummi? Mor, det er elefantsnot. Hvad betyder elefantsnot? Ej, mor, ved du ikke engang... Altså, det er ligesom det der abesnot, der... Nå, det er sådan noget slim? Ja, sådan noget lidt. Nå ja, det ligner altså seriøst tyggegummi. Mor, på Guds ord, det er ikke tyggegummi. Nej, det har jeg forstået. Men Sofia, der gjorde ren herinde på det værelse i dag, ikke? Mm, det skal... bliver lidt svært for mig at gøre det helt rent, det der maling, jamen, det sidder. Jamen, jeg kan ikke selv for dig. Så. Åh, vi skal have julemad at spise til aften. Jeg har nemlig handlet, og så tænkte jeg, at vi skulle have flæskesteg i dag, og brune kartofler, og risalamande, og det hele, og bare hygge i dag. Sofia, så du også det frugtfad, jeg har stillet ind i stuen? Ja. Er der noget, du vil smage? Vil du have et æble, en pære, eller en økologisk appelsin? Nej, tak. Nå. Sofia, må jeg ikke lige prøve at se dine billeder her? Mm. Og ja, der var en, der havde tegnet Sanne Ville Family, en fan. Ja. Og det er snart mange år siden, vi har fået det, tror jeg. Ja, det er. Du er god til at gemme dine ting. Og jeg tror... Der har vi et billede. Jeg tror faktisk lige, jeg vil prøve at... Der var min 8-års fødselsdag, så jeg fik et kort. Jeg tror, det var fra Stine eller Simone. Og der var din elefant, du engang mistede. Var det Roblox? Ja, i Dummy. Jeg tror altså, jeg vil prøve at hente de bogmærker, du har lavet til mig. Ja. De er så flotte, og Sofia selv laver dem. Altså, må det ikke noget med far altid læse for dig, eller så læser du lidt selv? Så altså, jeg læser selv bør, men hver aften, inden jeg sover, så læser far en bog højt for mig. Ja, det ved jeg. Vi er i gang med en bog med Susse Vold lige nu. Mm-hmm. Hende kender du ikke. Hun er skuespiller. Og hun er, ja, man kan vel godt kalde hende en ældre dame efterhånden, Susse Vold. Ja, selvfølgelig kender jeg. Og så er jeg også, nej, det passer ikke. Vi har læst Susse Volds bog, så er vi i gang med hendes mand. Han er også skuespiller, han er Bent Meiding. Så Thomas læser højt en bog af Bent Meiding. Og det er rigtig hyggeligt, når far læser højt. Ved du, hvad det ender med? Mm-hmm. Jeg falder i søvn. Nå, ja. Og så lige pludselig siger far, lytter du? Jeg siger bare, ja, ja, og så går der 2 minutter, ikke? Mm. Så snorker jeg. Men, Ej, snorker du? Ja, desværre. Og jeg ligger altid, mens jeg sover. Er vi nu så også til dine fødder, ikke? Ja. Så du falder i søvn, og så bærer far dig. Er det ikke meget sødt? Mm. Jeg elsker også, at du snussede fødder, Sofia. Det er en rigtig god måde at falde i søvn på, ikke? Jeg er næsten færdig. Hvad skal du egentlig bruge det der til? Nå, det er bare til... Og så skal jeg blande det helt sammen igen. Det der elefantsnot, eller hvad du kalder det? Det er elefantsnot. Nå, nu henter jeg lige det der. Det er, man kan kende det. Nej.
om det er abesnot. Abesnot, det er sådan lidt mere som brun i det, og elefantsnot, det er mere grå i det. Men nu kan man ikke se, hvad det er for længe. Og jeg har en elefant på min lampe. Ja. Sådan der, ja. Nå, nu skal jeg blande det. Okay, vi starter med rød, og så gul, og så grøn, og så blød. Så blander vi det sammen med det her helt hvide ned. Det ligner altså meget tykke gummi, Sofia. Mor, på gud, så er det tykke gummi. Nej, det tror jeg heller ikke, det er. Jeg siger bare, det ligner tykke gummi. Det ved jeg. Men Sofia, smag. Du slet ikke noget æble eller pære eller noget? Nej. Jeg har helst lavet det så flot til at komme hjem fra skole, hvis jeg havde lyst til lidt frugt. Nej, jeg har ikke taget noget. Inden vi skal have julemad. Nej, jeg har ikke taget noget, fordi jeg skal også lave gaver lige om lidt. Nå, til den, der får mandlen i risalamang. Ja. Ja, det lyder rigtig hyggeligt. Okay, du må gerne høre, hvad det er, jeg tænker at lave på bogmærk. Okay. Du må ikke sige, at det er bogmærk. Nej. Eller noget med sten. Noget, du må ikke sige. Jeg siger ikke, hvad gaven er. Okay, bogmærket, hvad der skal være på, det er, at der skal være hele vores familie på, og så skal du stå vores navne. Ej, det er for sødt. Havde du lige været at have en raketis? Ja. Skal du så ikke prøve at vinde den? Jo, det skal jeg. Jeg elsker de bogmærker. Jeg læser jo også selv i bøger, selvom Thomas læser for mig om aftenen, så læser jeg også selv en gang imellem, ikke? Mm. Men jeg henter lige bogmærkerne. Ja. Så kommer jeg, Sofia. Ja, jeg skal på glimmer i. Nu skal du se, hvad jeg har til dig. Nej, jeg skal på glimmer i den her. Men hvis ikke du vil have frugt, så har vi også en lille spejpøls, du nogle gange får med i madpakken. Sådan en stjernehaps. Nå. Kunne du godt spise den? Ja, mor. Der går altså lige lidt tid, inden vi får lavet den flæskesteg. Ej, det ser da spændende ud. Det er glimmer. Ej, putter du glimmer ind i det? Hvad var det nu, du kaldte det der? Elefantsnot. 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 Du skal bare lige tænke på en elefant. Alle børn ved, hvad det er. Ja. Yeah. Det er ligesom abesnot. Tror du godt, alle børn ved, hvad det er, hvis jeg skriver noget med abesnot i videoen? Mor, det hedder elefantsnot. Elefantsnot. Bare tænk på en elefant, og så snot. Okay, det vil jeg bare. Mor, bare roligt, det er altså ikke snot, det her. Nej, det kalder man det bare. Det er altså bare noget, man kan. Men wow, det her smager godt. Ja, det ved jeg. De ligger på kø, ligesom mælkesnitterne. Ja, jeg kan godt mærke, at den er kold her nu. Ja. Er der lækker med bogmærker? Og der er bogmærkerne, Sofia lavet til mig, og du tegner. De er også været på kø. Så flot. Se, så er der sådan en bogmærke her. Jeg spurgte lige, om de også har været på kø. De er så flotte. De er også været på kø. Må jeg lige se, hvad er der inde i? Det er svært at sige, hvad de smager af, de der Oreo, ikke? Mhm. Men de ligger på køledisken, ligesom mælkesnitter. Men jeg tror altså ikke, det er fordi, de er sunde. Jeg tror faktisk heller ikke, mælkesnitter er sunde. Ja, det er det. Selvom mange børn har mælkesnitter med i skole. Ja, se, Sofia har tegnet det her bogmærke, hun lave. Hvem er det, der går der? Far, dig. Nå, hvor tegner du flot. Prøv at se, det er en halv måne og halv sol. Ved du hvorfor? Nej. Der er solen. Der er månen. Ej, Sofia, du er så kreativ. Det her bogmærke har fået Sofia. Og prøv at se, hvad Sofia skrev. Verdens bedste mor, jeg bliver så rørt. Og så er der et lille bogmærke her fra Sofia, 8 år. Nå, hvor er de fine, de to bogmærker. Og ved du hvad? Jeg vil gøre alt for at vende bogmærke til. Så jeg håber, jeg får mandel i aften. Så giver jeg bare... Så må du lige putte ned i risalamang igen, eller et eller andet. Nej, så vil jeg bare give den til dig. Ja, eller Male eller far. Det bestemmer du selv, ikke? Vi ser, hvem der får den. Mm-hmm. Hvad laver du altså, bortset fra, at du er ved at putte noget guld i et eller andet? I den der elefantsnot. Mm, det er så blevet rigtigt. Den her har jeg også taget med. Mm. Og så tror jeg, vi gemmer resten. Men jeg tror altså ikke, at man får sådan nogen her med i skole. Ja, det må vi. Det ligner jo nærmest rigtig Oreo-smok her. Mm. Kan du bedst lide dem her, eller kan du bedst lide mælkesnitter? Dem der. Ja. Hvorfor en til? Nej, vi skal til at spise, ja. Ej, vi skal ikke til at spise. Det går en time til at lande, før flæskestegen er færdig. Men du skal også kunne spise flæskesteg. Du ved, hvor lang tid det tager at lave julemad med brune kartofler. Og... Så når du også har spist den spejpøl, så må det være frugt for resten, ikke? Er det en aftale? Okay.
Og Sofias yndlingstid på hele året, det er jo Halloween. Det elsker Sofia, og det var ikke så længe før, vi tager alle kassen op fra kælderen. Og så begynder vi at pynte haven op og huset op med Halloween-pynt. Rigtig uhyggelig Halloween-pynt. Så se endelig med her de kommende dage på vores kanaler, så vi oplever, at vi snart tager kasserne op og får pyntet huset op til Halloween. Hvad vil du sige, Sofia? Det er min Halloween-tavle. Har du lavet en kalender, du krydser af, så du ved, hvor mange dage der er til Halloween? Så nu er der kun 24 dage til. Det er rigtigt, for den 31. oktober. Det er Halloween. Så Sofia har simpelthen lavet en kalender, hvor hun krydser af. Der til før 26 dage. 26 dage, så er det Halloween. Mindre end 26 dage. Er det? Ja, for du har allerede streg 3. Så der er 23 dage, til det faktisk er Halloween, Sofia. Bliver det ikke dejligt? Nej, det er 24, 1, 2, 3. Hvad siger du? Det er 24, 1, 2, 3. Prøv at se, hvor hun har tegnet en uhyggelig Halloween. Hvad er det, Sofia? Nå, jeg har glemt at fortælle her på Halloween. Der får jeg en gave, som jeg selv har lavet. Gør du? Ja. Er det noget, du har lavet dig selv? Ja. Nå? Og jeg er allerede i gang. Det er sådan noget papir. Nå, det vidste jeg ikke. Må jeg se? Og jeg tror, det er det. Hvorinde det er. Skulle jeg ikke lige se det der bogmærke, du skulle pakke ind, man kunne vinde? Jeg har ikke engang lavet det. Jo, jeg fandt det, der var så flot. Som du bare lige kan pynte eller pakke ind. Skal jeg vise dig det? Mm. Jeg fandt det, der rødt op på det værelse i dag. Jeg synes faktisk... Ja, jeg fandt det der bogmærke. Er det en rummand? Nej, mor, det er det der, som vi spiller. Okay, pas lige på øje, skat. Det er noget, som vi spiller. Ej, den glæder mig til at vinde, skat. Det kan du pakke ind, og så en sten. Jeg er ikke sikker på, om jeg vælger dem. Jo, fordi jeg tænker mig at lave en. Nå, det kan du også. Men nu går jeg ind i stuen og nusser Malles fødder. Hun er lidt træt, og hun sidder og spiller på iPad'en, og hun vil bare nusse fødder. Indtil vi skal spise, ikke? Sofia, du tager da ikke en til at idéer. Din røver. Det var altså ikke aftalen. Jamen, nu har jeg gjort det. Det... måtte du altså ikke. Nå. Men kan du sige farvel? Og tak fordi I så med. Og husk at abonnere, så bliver vi så glade. Guys. Og tryk på klokken, så kan I altid se, når vi laver en video, så får I automatisk besked. Men tusind tak fordi I så med på den her video. Og det kan være, at vi optager, når vi spiser flæskesteg. Må jeg? Hej, tak for det. Hej, hej. Hej, hej.